I dag der er et lille hurtigt lightroom tips til hvordan du kan få dit navn frem, når du nu gemmer dine billeder. Når du nu har importeret dine billeder og gerne vil eksportere dem, det kan være du har importeret i Lightroom som RAW og gerne vil have dem ud som JPEG, du har været ude og skyde et bryllup og skavle billederne på en CD, eller du har taget nogle billeder du gerne vil lade ind på Facebook, Smokmok, Flick osv., så er der mulighed for at give det nogle presets. Der er der mulighed for at gøre, når du uploader dem, men også når du eksporterer dem. Under Library, så kan du vælge presets her. Og der kan du gå ind og vælge en ny. Eller gå ind og ændre den, der nu engang er her. Nu tager jeg en af dem, jeg har lavet i forvejen. Hvis I kan se, hvordan det ser ud, når man går ind og laver sine meta presets. Det der er gældende, det er, at de her IPTC-profiler her, her og her, det er dem, at man kan sætte Facebook til at bruge. Skal jeg om der er nogle af dem, jeg slet ikke har sat mig ind i, hvad det betyder. Og det er jeg ikke, fordi det får jeg ikke rigtig brug for. Men det der er vigtigt, det er de her ting heroppe. Der har I mulighed for at sætte jeres hjemmesideadresse ind, telefonnummer, firmanavn med videre. Og noget af det har jeg så lavet, så det går igen her. Mulighed for at beskrive, hvad at kravene er til, hvis, eller hvad vilkårene er for billederne. Men det der er essentielt, det er at creatornavnet her bliver brugt på billedets titel i Facebook. Så det vil sige, når I lægger et billede ind, når folk så ser billedet, så vil de kunne se, at det her det står nede under billedet. Og det er jo ret smart, så man ikke skal til at gå ind og skrive en kommentar, så skriver jeg, at det er mig, der har taget billedet, men det står der helt automatisk. Det der så er rigtig godt i Lightroom, det er jo, at man kan importere direkte til Facebook eller nogle af de andre sociale billedmedier. Vil de at sætte det korrekt op, så er det bare ved at trykke på et par knapper, så uploader man direkte til Facebook, og det er ret smart. Det var lige dagens hurtige tip.